Habt ihr gekifft? What the fuck geht da? Da flieh ich. Ich kenne meinen Hund. Fliegenips. Nope. Au! Man kan også godt lave noget fedt en gang med at flyve ind under broer og lignende. Mhm, det kan man nemlig. Jeg vil sige, hvis man skal barrel roll og sådan noget, så kan det godt blive lidt tricky, synes jeg. Det bliver sådan lidt fucked up med vision. Ja. Ah, piss! Jeg kan lande det fly her. Jeg flyver på siden for helvede. Ja, okay. Er du dum eller sådan noget? Må prøve. Det går galt. Nej. Jeg lander godt nok ud i skoven, men No, God! No, God, please no! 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 Væk. Der var en eller anden, der røg ned der. Au, der døde jeg. Kan du se den? Jeg står lige, hvordan det er bare så. Hold da kæft! Hvad så? Det var der, vi skulle ind. Der er en bøs. Okay, drenge. Jeg synes, den er nærmest. Jeg skal lige ind. Run, bitch! Run! Følg dig til. Der er man, han er godt med hjem. Skal vi velkommen? Så kommer du bare folk ud og slipper ud. Hold da kæft, jeg kan gå ud og flyve! Så kom ind på den på! Fuck, det så godt ud. Run! Fuck you! Gotcha, bitch! Jeg holder lige her. Fuck this shit, I'm out. Fuck this shit, I'm out. Nå, nu prøver jeg at se, hvordan jeg kom ned herfra. Fuck yeah. I'ma just grab my stuff and leave. Fuck this shit, I'm out. Fuck this shit, I'm out. Alright. Success! I don't know what the fuck just happened, but I don't really care. I'ma get the fuck back and leave this shit, I'm out.